Løjse YouTube. I dag vil jeg vise mit gaming setup. Og jeg er allerede inde på mit værelse, som I nok kan se. Så skal jeg ikke bare gå i gang med at vise mit gaming setup. Her, der har jeg min computer, som I nok kan se. Dernede, der har jeg en bas, hvor der så er nogle højtaler med. Tastaturet til selve computeren. Og musen. Men i hvert fald, der har jeg et lille rodebord, sådan hvor jeg har lidt af hver. PlayStation, endnu en PlayStation fjernsyn, hvor jeg der med næsten aldrig. Min seng tilbringer jeg ikke så meget tid. Computer tilbringer jeg nærmest alt min tid med. Og så er der også alle mine spil jo, der er det, at jeg har lånt. Ja. Og så kan jeg prøve at vise jer alle dem, jeg har på min PC. Men i hvert fald, lige indtil den er kommet, så pauser jeg videoen. Og så er jeg tilbage igen YouTube. Som I nok kan se, har jeg noget Blockade, noget Saints Row, noget Minecraft, noget Far Cry, noget Google Chrome, Uplay, Euro Truck, Amazing Spider-Man, Unturned, Absolute, Hitman Absolution, Bloodline, Norton 360, Bright Amazon, Prison Architect, Far Cry 3, Spotify, og noget Pixel. Og så har jeg vist ikke så meget andet. Men vi ses YouTube.